Jeg vil nu forklare om infektionsforløbet for tuberkulose. Tuberkulosebacillen, som også bliver kaldt Mycobacterium tuberculosis, inficerer makrofagerne, som er en del af immunforsvaret. Mycobakterien ligger i en membranholdig vakuole inde i makrofagen, som man kan se på denne her figur. Det vil sige, at mykobakterien ligger herinde, og det der er den vakuolen. Den kan ikke blive nedbrudt af fordøjelsesenzymerne, da mykobakterien kan forhindre, at dette sker. Når infektionen af makrofagen er sket, kommer der på denne figur kan man se, at mykobakterien kommer ind i denne her makrofag og inficerer så makrofagen. Som jeg sagde før, kommer der en betændelse, som gør, at hvide blodceller, monocytter, makrofager og neutrofile granulocytter kommer hen til infektionsstedet. De her celler bliver så nogle byggesten, som man kalder granulum, hvor cellerne de indkapsler de inficerede makrofager. Det kan man se lige her, og de kommer så herned til den her granulomdannelse, som sker i kapillærerne. Mykobakterien lever anaerob inde i de her makrofager, hvor de bruger lipider, som også kaldes fedtstoffer, til deres stofskifte. Når først granulomerne er blevet nedbrudt, som sker her, spredes sygdommen rigtig let. Det resulterer i, at en masse levedygtige tuberkulosebaciller vil blive spredt ud gennem luftvejene, når f.eks. en person hoster eller nyser, og derved er der stor risiko for, at en masse andre bliver smittet. Jeg skal snakke om immunsystemets reaktion, og især på den her reaktion på tuberkuloseinfektion. Og den er lidt kompliceret, men det der i bund og grund sker, er, at den her mykobakterie, eller bacillen, den binder sig til de her 12 receptorer, de her TLR, som ses her. Og på den måde kommer man ind i makrofagen. Immunsystemet beskytter sig så på den måde, at for det første udsender nogle cytokiner, som advarselssignaler til andre celler, og som i gang sætter nogle andre processer i kroppen. En anden måde, immunsystemet bliver sat i gang på, er, at der kommer en antigenrepræsentation på ydersiden af cellen, som ses her, hvor det grønne korn det er antigen, og det bliver altså sat ud på cellens overflade, og på den måde kan T-hjælper lymfocyt komme, og så stoppe den her infektion, og den binder sig via det her CD4 og det her CDR, og den slår sig så fast på den inficerede celle. Den her T-hjælper lymfocyt kan altså sende besked til T-dræbercellen, som så er i stand til at æde den her bakterie. Okay. Jeg skal fortælle, hvordan vi behandler tuberkulose i dag, og det gør vi med antibiotika. Og et behandlingsforløb, det tager typisk 6-10 måneder. Og man behandler tuberkulose med antibiotika. Helt bestemt 4 former for antibiotika. Rifampicin, isoniazid, ethambutol, pyrazinamid. Det første det er rifampicin, og rifampicin det tilhører gruppen det er antibiotikum, det er udvundet af svampe, og dets funktion er, at det hæmmer mikroorganismers RNA-polymerase, hvorved at bakterien dræbes, når den er i vækst. Skal jeg fortælle lidt om rifampicins virkning, og RNA-polymerase det er et enzym, og det enzym det katalyserer altså dannelsen af RNA ud fra en DNA-skabelon. Og rifampicin er altså i stand til at stoppe det her enzym, så bakterien
er altså ikke i stand til at dele sig, fordi denne proces ikke forekommer. Jeg skal fortælle lidt om isoniazid, og det hæmmer syntesen af mykolossyre, og herved ødelægges af tuberkulose, bacillens cellevæg. På den måde dræber denne antibiotika altså cellen. Jeg skal fortælle lidt om, hvordan den virker sådan helt konkret. Og isoniazid, den er altså i stand til at hæmme syntesen af mukulossyre, som er en vigtig bestanddel af bakteriens cellevæg. Og fordi at cellevæggen her dræbes, så bliver bakteriecellen altså også ødelagt / dræbt. Skal jeg fortælle lidt om vores tredje antibiotika. Det er ethambutol, og det hæmmer også RNA-syntosen. Og det gør den ved at påvirke syntesen af polyaminer, som er nødvendige metabolitter for tuberkulosebakterien. Jeg skal fortælle, hvordan den helt konkret virker. Og den påvirker altså polyaminer, som er en nødvendig metabolit hos tuberkulosebakterien. Og ja, det kendetegnes som bakteriens husholdningskomponenter, og at det er altså byggeelementerne for bakterierne, som igangsætter forskellige processer. Og man ødelægger her bakterien på den måde. Jeg skal fortælle om vores sidste, det er pyrazinamid, og det virker dræbende på tuberkulosebakterien, men årsagen er endnu ukendt. Men altså, når man behandler tuberkulose, så bruger man altså samlet virkning for alle de her 4 antibiotika, sammensat for at dræbe bakterien, og det tager, som sagt tidligere, omkring 6 til 9 måneder. Og det er meget vigtigt, at personen tager den rette dosis, fordi hvis ikke, så kan bakterien udvikle resistent, fordi at de stærkeste bakterier muligvis vil overleve, og derfor udvikler en resistent.